Der er noget, vi skal huske. Vi har et valg. Vi skal stemme om Danmarks deltagelse i det europæiske samarbejde om sikkerhed og forsvar ved at afskaffe EU-forsvarsforbeholdet. Sæt kryds i kalenderen nu. Og på stemmesedlen den 1. juni. Mere viden på 1. juni.dk. Du kan også brevstemme frem til den 28. maj.